skifter plaster over CVK. Det kan i særlige tilfælde være aktuelt, at du selv skifter plaster over dit barns CVK. Du må kun skifte plaster, hvis du er oplært af personalet på afdelingen. Og det er personalet, der sammen med dig vurderer, om du er klar til at udføre plasterskifter derhjemme. Denne video viser, hvordan du skifter plaster over et CVK ved steril teknik. Du skal bruge et par sterile handsker, fem spritservietter, og et nyt gennemsigtigt plaster. Sådan gør du. Start med at tage ur og fingerringen af og vask eller sprit dine hænder. Fjern plasteret over CVK-indstikstedet i huden, mens du med den anden hånd holder fast på CVK-slangen, så der ikke trækkes i slangen. Smid plasteret ud og sprit dine hænder. Brug en ren overflade til at pakke ud på. Sprit den af, hvis det er muligt. Åbn pakken med de sterile handsker og lad papiret med handskerne i falde ud på bordet. Åbn handskepapiret ved at folde kanterne ud og derefter åbne papiret helt. Du må gerne røre på ydersiden af handskepapiret, men aldrig på indersiden. Over indersiden af plastikindpakningen åbner du fem spritservietter ved at rive dem over på midten, dreje servietten og rive over igen. Så falder de ned på plastikken. Det må kun være selve servietten, som rører ved plastikken. Åbn pakken med plaster, så plasteret kan ligge klar i den åbne indpakning. Sprit dine hænder, og når hænderne er helt tørre, kan du tage handskerne på sådan her. Med højre hånd tager du fat i skaftet på den venstre handske, og handsken tages på. Derefter tager du fat under kanten af den højre handske med din venstre hånd og trækker handsken på, samt folder skaftet op, uden at røre ved andet end handsken. Til sidst kan du med højre hånd folde skaftet på venstre handske op, uden at røre ved andet end handsken. Sprit fra indstikstedet i huden og ud i alle fire retninger i minimum det område af huden, som skal dækkes af plaster. Hele kateterslangen og stus med prop sprittes med en spritserviet fra indstikstedet i huden og ud. Sørg for, at du ikke rører huden, efter den er renset. Du må ikke puste på huden, for at få den til at tørre hurtigere. Når spritten er fordampet fra huden, laves en blød bøjning på slangen, og plasteret sættes på. Er du i tvivl om noget, så kontakt altid afdelingen.